Hej, jeg har noget, der hedder Degor, og de har unger. 4. Og moren har ikke noget imod, at jeg tager nogen op. Og faren har heller ikke noget imod det. Og de ser sådan her ud. Jeg laver sådan lidt forskellige videoer. Så man kan sende ind til mig på Facebook. Jeg hedder Lukas Løje. Og jeg laver lidt forskelligt. Så man kan bare skrive, hvis der er noget specielt, I vil have, jeg skal lave. Så det er noget, der hedder Degor. Det staves D-E-G-U. De er meget søde. Og larmer måske lidt om natten. Men ellers er de fine nok. Så er der en lille hule. Det er sådan, som ungerne kan gå ind i. De voksne er for store, så det kan de ikke. Så har jeg mus. Nu har jeg 4, fordi de lige har lavet en unge. Og jeg kan finde den, hvis jeg lige fjerner buret her. Men ungen ved jeg ikke lige, hvor er. De fleste vil nok sige, at det er skadedyr, men det er kælemus. Prøv at se, når jeg åbner. Det er godt nok stærkt. Der kom en til. Det er hendes unge. Jeg ved, hvor den er henne. Om den har den med sig. Jeg forstår ikke lige, jeg ved ikke helt, hvor den er. Pjuske, så er nuser og nuller. Og det er så drengen Pjuske, og nuller bare en pige, eller er en pige, og nuser er også en pige. Men jeg kan ikke finde unge. Jeg skal snart have skiftet buret. De bruger ikke hjulet så meget mere. Og jeg skal skifte det. Der er sådan en smart hold der.
jeg vil gå ud og skifte vand, og det var så de knaver, jeg havde, hvis man kan kalde det det. Så er han en tavle og mus. Så skal de have mælk. Så husk at like, subscribe, abonner, og så vil jeg blive meget glad. Så tak fordi I så med.